De fleste mænd barberer sig 300 gange om året. De fleste mænd bruger over 1000 kroner på barberblade hvert år. Og et barberblad holder normalt kun 10-15 barberinger. Med Razorpit holder dit barberblad 10-15 gange længere. Brug Razorpit efter hver barbering. Det tager under 15 sekunder og sikrer dig en behagelig og skarp barbering hver eneste dag. Med Razorpit holder dine barberblade 10-15 gange længere end normalt, og den kan bruges til alle typer barberblade. Med Razorpit kan du få en pakke barberblade til at holde op til et år. Køb den nu og spar penge allerede fra i morgen.